du har gjort det på dit, i dit voksne liv, som, ja, som egentlig du ikke fik gjort i skolen. Det har jeg. Hvis du nu skulle ligesom, kan man sige, have lov til at vælge om, havde du så taget en uddannelse som yngre? Ja. Hvad har du taget? Jeg vil gerne have været elektriker. Ja. Ja. Men det blev du så ikke, fordi... At jeg turde ikke at gå i gang, på grund af, at der var skolearbejde. Det er det. Nej, det var tabu. Ikke med det. Det skulle jeg ikke bruge til noget. Og så blev du svejser, og så kørte du traktor, og du havde stadigvæk drømmen. Så derfor har du efteruddannet dig som voksen. Hvad har du taget af efteruddannelser? Jamen, altså, som svejser, der var du nødt til at efteruddanne dig hele tiden. Der kom jo nye ting hele tiden. Og hernede, når vi er her ved kommunen, jamen, så er det jo masser af forskellige kurser, vi skal på. Og nu kommer, det kommer iPad, og der er smartphones, og du skal kan det hele, ikke? Og apps og mobile pay, og jeg ved ikke, hvad det er. Ikke? Kan du det? Ja, det mest. Fordi du har fået undervisning? Fordi jeg har fået undervisning, ja. Og fordi jeg også har lysten til det.